den her Screencast-O-Matic vil jeg fortælle om diskuskasteren. Diskuskasteren er en skulptur lavet af skulptøren Myron, og den forestiller en mand, der kaster en diskus. Originalen den var lavet i bronze, men den vi ser her, den er lavet i marmor, og den er 155 cm høj. Skulpturen den står på Nationalmuseet Palazzo Massimo i Rom, og den dateres til ca. 450 f.Kr. Den hører altså under den tidlige klassiske tid, og i den tidlige klassiske tid, der kommer idealismen før realismen, så kroppen er altså i fokus, og det er harmonien i kroppen også. Og den er vigtigere end det naturalistiske aspekt i skulpturen. Og det ses ved, at diskuskasteren er i en utrolig balance, og den har naturlige muskler. Skulpturen den er nøgen, og den har kort hår. Ansigtet er både udtryksløst og følelsesløst, som også er nogle typiske kendetegn for skulpturer i den klassiske tid. Skulpturen den står i en fri kontrapoststilling med vægten i det højre ben, og det skyldes, at man i den her periode kunne begynde at eksperimentere mere med positionerne, fordi at brugen af bronze til at lave skulpturer gav flere muligheder. Skulpturen den står også i en S-kurve, og det giver en form for dynamik og bevægelse i skulpturen. Diskuskasteren er også et udtryk for idealnaturalisme, fordi den ligner nemlig et rigtigt menneske, men Myron stræbede ikke efter at gengive et bestemt menneske, som det ser ud, men som det burde se ud. Og det er også et ret typisk træk i den tidlige klassiske kunst.